Her er vores fremlæggelse, hvor vi sammenligner levealderen mellem mænd og kvinder. I det første dias viser vi, hvor kvinderne de er allerældst i verden, og man kan se, at Japan, Frankrig og Spanien ligger helt i top, hvor de i gennemsnit har levealder på 87 år. Herefter ser vi de mindre, eller dem, der bliver lidt yngre, til cirka 78 år. Der har vi blandt andet Thailand og Syrien. Dem, der ligger cirka i midten, der har vi lande som Bahrain og Kina. De bliver 76 år i gennemsnit, i hvert fald kvinderne. Og helt nede i bunden, der kan vi se, at lande som Swaziland og Zambia ligger, hvor de kun bliver under 54 år. Og man kan se ud fra søjlegrammerne, at langt de fleste lande er det kvinderne, der er ældst. Og vi tror, at det er fordi, at kvinderne de spiser sundere, og så er det fordi, at mændene de laver mere fysisk job end kvinderne. Og så kun 3 ud af alle de lande, vi har vist, er det mændene, der er ældre end kvinderne.